Ja, jeg har så valgt at bevise formen over for et annuitetslån. Og formen hedder AN, er lige med Y, og så en gange 1 plus R, opløftet i ente, minus 1, divideret med R. Og vi kan så se, at her, der har vi også renteformen indblandet. Jeg har så valgt her at sige, at antallet terminer i det her eksempel, det bliver 3. Bare lige for at gøre det nemmere, så vi kan få et overblik. Og her for at få et overblik over forrentning, så har jeg lige lavet sådan en lille grafisk visning her, hvor man kan se antallet af terminer og antallet af forretninger hertil. Vi kan se her, at ved første termin, der har man 2 forrentninger, da du stadig mangler 2 terminer at betale af på. Anden termin, der har du kun 1, og tredje har du selvfølgelig 0. Der betaler du kun ydelsen. Og ud fra dette, så kan man så lave en oprindelig ligning, og ligningen vil så hertil hedde Y, bare Y, for den første for den tredje termin, da der ikke er nogen rente på, men blot bare en ydelse. For anden termin vil så den hedde Y gange 1 plus R, da der er en forrentning på, og for første vil den så hedde Y gange 1 plus R i anden, da der er 2 forrentninger på. Og så for at gøre det helt lidt nemmere, så kan man gange med 1 plus R på begge sider af lighedstegning, for at man senere kan reducere, så det kommer til at give op i sidste ende. Vi kan så her se, at på venstre side af lighedstegnet, der vil den så komme til at hedde A3 gange 1 plus R, og på højre side af lighedstegnet, der vil den så hedde 1 plus R, og så gange alt det her oppe, der er blevet sat i parentes bare, Y plus Y gange 1 plus R, plus Y gange 1 plus R i anden. Hertil, der kan vi så lige regne parentesen ud på højre side, for ligesom at reducere det og forkorte. Så kan vi se på venstre side, derfor bliver den det samme, A3 gange 1 plus R, og på venstre side her, I skal ikke lige tage stregen her, vil den så hedde, fordi vi siger 1 plus R gange Y, så vil det hedde Y gange 1 plus R, og 1 plus R gange Y gange 1 plus R, vil det så hedde Y gange 1 plus R i anden, og 1 plus R gange Y gange 1 plus R i anden, vil så hedde Y gange 1 plus R i tredje selvfølgelig. Og for at gøre det her mere uskueligt, for at kunne reducere, og for at kunne flere ting til at gå ud med hinanden, så kan man så trække den oprindelige ligning fra den der gange med 1 plus R. Og her, der kan vi så gøre det lidt mere overskueligt, fordi de er lidt blandet sammen her, og i stedet for at bruge spil og papir, så kan man lige lægge den her over, der blot er en mellemregning. Det bliver så der, og der. Så vi kan her se, hvad der går ud med hinanden. Det var også blot det her, de streger skulle til for. På venstre side af lighedstegnet kan vi så her se, at der kommer til at stå A3 gange 1 plus R, og så minus A3. Det er selvfølgelig fordi, at den her A3 skal trækkes fra A3 gange 1 plus R. På højre side af lighedstegnet, der kan vi så her se, at Y gange 1 plus R går ud med Y gange 1 plus R selvfølgelig, og Y gange 1 plus R i anden går ud med Y gange 1 plus R i anden. Så blot så har vi kun tilbage Y gange 1 plus R i tredje, som så også står her, Y gange 1 plus R i tredje. Dog, så skal vi huske det her Y heroppe, og da ligningen skulle trækkes fra, så vil den så ændre fortegn, og vil så hedde minus Y bagpå. Og så har jeg skrevet et her om bagpå, for lige at gøre det lidt mere børnevenligt, så kommer det til at give mening senere. Hertil, så kan vi gange parentesen ud på venstre side, så vi reducerer her i stedet for nu. Her, der kan vi se, at A3 gange 1, det vil så blive A3 bare, og A3 gange R vil komme til at hedde A3 gange R. Og så står der stadig det her minus 3. Og her kan vi faktisk se, at A3 og minus A3 vil så gå ud med hinanden, så der bare står A3 gange R. På højre side af lighedstegnet, der er der ikke sket noget. Der står stadig Y gange 1 plus R i tredje, minus Y gange 1. Her, der vil vi sætte Y ud for parentes på højre side af lighedstegnet. Blot også bare for at forkorte. A3 gange R kommer den så til at hedde på venstre side. Og på højre side, fordi vi har kastet Y'et ud der, så vil den så komme til at sidde Y gange, og så parentes der, 1 plus R i tredje, minus 1. Og det var her, den her 1 kom til at spille. Den må man nemlig ikke glemme. Nu kan vi så isolere A3 på begge sider ved at dividere med R på begge sider af lighedstegnet. Vi kan her se A3 gange R, divideret med R. Der går R og R ud med hinanden, så det hedder bare A3 nu. Altså det er nu isoleret. Hvad sker der på højre side? Jamen der sker ikke så meget. Det bliver stillet op på en brøklinje. Så nu hedder Y gange 1, parentes der selvfølgelig, 1 plus R, opløst til tredje minus 1, og så divideret med R, altså
renten. Så på højre side af lighedstegnet, så kan vi så lige reducere og omskrive det. Vi kan her se, at den hedder A3, som vi så også gerne vil have, at vi isoleret. Og heromme, der kan vi så ophæve den her parentes og kaste y ned foran bryggen. Og den vil nu hedde y gange 1 plus r i tredje minus 1 og divideret med r. Og det gør vi simpelthen for blot et andet sted for at kunne komme frem til vores bevis, som så var det her. Deroppe, ja. Men vi er ikke helt færdige endnu. Det vi kan gøre, det er, at vi udskifter terminen 3 med n, da der også er det oprindelige i selve formlen. Og 3, det var blot et eksempel, som jeg sagde tidligere. Og den kommer til at hedde a i ente er lig y gange 1 plus r i ente minus 1 divideret med r. Og som vi kan se, så matcher den nu rigtig godt herop. A i ente er lig med y gange 1 plus r opløftet i ente minus 1 divideret med r, som også er formlen. Det vil sige, at den er nu bevist.